Det kan sgu godt være, det ikke bliver dag, det sker. Nej, det er også vel lidt... Så må tage en med en. Har du råd til det? Imod ham, det skal vel ikke betale for. Nå, ja, okay. Nej, jeg bruger altid mine point på de der røde der, jeg har brug for dem i mit liv. Så når man ikke kommer så meget ud fra en der, så må man få god råd online. Det kan være, at jeg også skal lave en virkelighedsbeskrivelse, hvis man ikke er så meget ude for døren. I dag er det godt vejr. Ja, kom med dem. Jeg viser dig vejrudsigten. Han tager dem faktisk. Hvorfor nakker han? Han nakker alle mine kills. Riven! Hvorfor stjæler Riven mine?